Service til Lotte. Scantrug tilbyder service alle ugens dage, døgnet rundt. Vores serviceleder tager imod dit opkald og finder en montør, der bor nær dig. De er alle tilknyttet et bestemt område i Danmark for at kunne tilbyde dig en hurtig service. Kræver opgaven nye reserve- eller sliddele, bestilles de på vores lager. Scantrugs varelager tæller over 20.000 varenumre, og en præcis lagerføring sikrer, at vores medarbejdere har hurtig og nem adgang til alt udstyr. Når de bestilte reservedele er fundet, pakkes det hele i en natkasse. Delene er nu klar til at blive fragtet videre til montørens hjemmeadresse. Sidst på dagen afhenter fragtfirmaet de pakkede natkasser. De skal nu ekspederes rundt i hele landet til Scantrugs mange montører. Hen over natten leveres natkassen på montørens private adresse. Tidligt næste morgen kan montøren derfor hurtigt og nemt pakke sin servicebil og være klar til dagens opgaver. Scantrugs servicebiler indeholder allerede de mest gængse dele. Så ofte kan reparationen klares, uden der skal sendes dele ud til montøren. Via en elektronisk opkobling til Scantrug kan montøren se, hvilke opgaver der venter ham. Og inden længe er han på vej. Montøren bor i dit nærområde og kan derfor hurtigt være fremme. Vi ved, det er vigtigt, at dit materiel fungerer og kører optimalt. Vores montører er derfor specialister på deres felt og kan med det rette udstyr hurtigt klare opgaven. Ved fuld breakdown garanterer vi endda, at hjælpen kan være fremme inden for 2 timer, døgnet rundt, hele ugen. Det er derfor, vi siger 24/7, når vi snakker service. Når jobbet er klaret, er du igen kørende. Jamen, tak for denne gang. Nej. Scantrug, det er maskiner til tiden.